Nu har vi på Dansk Rundkasting fået lånet et par coole televisionsprogram for vores blå-gule Grænland. Program, som du kan se i din flatscreen-television og i din computer. Måske har jeg talt om den sinnesuke snikkermanden. Fucking pisselorte! Den halvvækker stejer! Fucking lorte! Ah! Hvor laver du om der? Ej, hvad fanden laver du? Hvad laver du? Hvad laver du? Du bør jeg bo her, stikke væk med dig! Hvad laver du med dig? Fuck dig! Stå og fuck dig! Tag dig rundt her, stikke væk med dig! Fucking! Hvad fanden, hvad er sket? Og vi tager os hjem til de matglatte gæster i det populære programmen Vi spiser mad hos mig, 70 kuse over 60. Nå, Preben, hvad bliver det for aftensmad til dine gæster? Ja, det bliver så den lille coco vin. Undskyld? Coco vin? Coco vin? Hvad fanden er det for fransk skik, mand? Hvorfor kan du ikke vide for hele de danske frikadeller med flæskesvål? Tror du, det er noget fucking helvedes Michelin-kok? Nå, du spørger jeg dig igen. Hvad bliver det for aftensmad? Ja, det bliver frikadeller med flæskesvål. Nå, det bliver fint. Det kan jeg godt lide. Vi må ikke heller glemme vores band. Så vi har nu god vores egen version af Bully Bumper, som vi kalder for H.C. Andersen Klub. Med den kendt regissør Lars von Triers nabo, Lis. Denne tekning har Søren 6 år gjort, og man lurer lidt på. Hvad i helvede tænkte du på, mand? Jamen, den er jo kun fuld af masser fucking strikker og klorter over hele tæningen. Nej, for søren, siger jeg. Rind og helvede. Ræk ned i min waste paper basket. Tak for dig, søren, det siger. Så alle sammen, slække hasjepipe. Kan du have mere cigaretter? Tag det shower the week og kus det op i din sofa. Og kig lidt på professionel underholdning her i Dansk Rundkastning.